spil, hvor jeg har allerede clean installed. Så det er bare at køre kommandoen for at køre spillet. Og her kan man så se, at spillet fungerer. Jeg kan skyde, og der er collision. Så vil jeg så lukke spillet ned igen. Og ude i siden her i Mods Moving folderen vil jeg så fjerne collision. Og så vil jeg så køre spillet igen. Og så kan man så se, at der er ikke nogen collision. Så selv hvis jeg flyver ind i, eller skyder en asteroid, så sker der ikke noget. Der kan man så se, at integrationstesten fungerer. Og så vil jeg så prøve at reload modulet. Eller ikke.